Der er ingen drenge, der skal føle sig afvist. Alle drenge skal gå derfra og føle, at hun havde skudt godt øje til mig. Motherfuckers wanna get with me, lay with me, love with me, right. Motherfuckers wanna get with me, lay with me, love with me, right. Motherfuckers wanna get with me, lay with me, love with me, right. Vi danser og fester, og de køber måske en shaker, og vi står og snakker med dem, så forbinder de produktet med noget sjovt og en fed fest. Og så køber de også næste weekend og næste weekend igen. Det som drengene får, det er bryster, og ja, det er lidt lumre. Kultbier i Danmark, de er bare lækre. Lækker, fræk, god røv. Jeg har lyst til at sige hej til dem. Jeg vil godt give 3 fingre for en kultbil. 3 fingre 500 kroner på venstre hånd. Jeg synes ikke, at vi skal blande og sige i realiteten, hvordan at de enkelte produkter vil markedsføre sig selv. Smukke piger i korte kjoler sælger rigtig godt. Sådan er dagens Danmark desværre. At sex sælger. Come on, let's set it off. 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 You know it, you love it. You got it, you want it, you know it, you love it. Når jeg ikke er i Venfi, så går jeg i skole. Går ud på Gladsaxe Gymnasium med 3.G og er færdig her til sommer. Altså min familie er indforstået, nu har jeg også lavet det længe, og de synes bare det er sjovt. Så længe jeg ikke tager tøjet på til familie kommer sammen, så er det helt i orden. Ja, nogle gange så kan de da godt. Altså, når jeg lige skal ud af døren og står der i uniformen, kan min mor godt lige komme over. Skal du ikke knappe lidt op til jer? Synes du ikke lige, du skal tage en anden BH på? Jeg synes, dine bryster ser så maste ud, og der har været mange sjove sammenstød der. Jeg tror, de piger, der måske snakker dårligt om dem, det er faktisk lige præcis dem, som måske selv er lidt misundelige over, at de ikke selv kunne stå der og få den samme opmærksomhed. Hvis Kuld kigger på os og tænker, da jeg ansatte hende for 2 år siden, der havde hun sgu ikke den delle der. Altså. Og nu er den delle blevet meget stor. Så får vi lige en venlig, lille skub. Så kan man sige, ej, hvor kvindeundertrykkende, og ej, det siger jo også noget om, at det er kun udseendet, og ja, så kan man begynde at argumentere for det, hvis man er feminist. Men jeg synes da faktisk, at det er super lækkert at få det ude. Ja, jeg vil godt sige, hvis der kommer sådan en halvfed en og siger, skal du lige smage det her? Hvis der kommer en eller anden lækker en, så kan jeg godt finde på og bare købe. Tænk nu, hvis produkterne var så gode, at de kunne sælge af sig selv. Men altså, de kvindelige former, altså det kvindelige udtryk, det bruger man jo i en salgssammenhæng, men det er efterhånden blevet brugt længe, ikke? Altså, det er sådan noget MTV-programmeret lækkerhed. Mainstream og poppet. Kommercielt. Det var kun sagt. Det er simpelthen for en ydmygende og for en nederen. Det er ikke noget, vi snakker om. Nøjse, hva'? Du har da bestemt at knære 14 noget. De der 3 fingre. Det er jo i bund og grund et tavligt koncept, fordi det fremmer nogle primitive normer. Jeg er langt fra at være pornostjerne og kultbil. Sucking on my titties like you wanted me, calling me all the time like Blondie. Check out my Chrissy behind, it's fine all of the time, like sex on the beach. Altså man kan sige, man skal ikke tage kæresten med på job. Det er en mærkelig tendens, at man skal bruge, eller man skal udstille folk for, at de skal være med til at sælge mere. Den største trend at drikke i øjeblikket, det er jo enten guldtjekker eller mokai. Så et eller andet må de have gjort, siden at folk er så vilde med det. Kjolerne bliver mindre, og brysterne bliver større. Jeg tror, det bliver mere ekstremt. Om 20 år skal min datter i hvert fald ikke være i Venpi, hvis det skulle gå efter min næse.